Og i dag skal vi så have om sammensatte ord. Og hvad et sammensatte ord er? Ved du ikke, hvad sammensatte ord er, Julie? Nej. Okay, nu skal du bare se her, Julie. Nu skal du se. Der er en god huskeregel. Nu skal du se her. Vi tager for eksempel indkøbsvogn. Det hedder en indkøbsvogn. Og hvad hedder det i bestemt? Indkøbsvognen. Det er rigtigt, Julie. Så indkøbsvognen. Så det vil sige, at man bare skal flytte en om bag på ordet i bestemt? Det er faktisk rigtigt, Julie. Du tager en her i ubestemt og flytter det herover på. Så indkøbsvogn, indkøbsvogn, Nå, nu forstår jeg det meget bedre. Slut!